Kommer hun snart? Hun er på vej. Jeg tror, de er ved at prøve at finde en måde, så hun kan snakke med jer. Det er sande rinertro, der kommer til et rinertempel. Som vi går her hver aften. Kommer der også andre. Når de er på vej hertil, så kommer vi frem, så manifesterer vi igen. Ved I, hvad Augustus stav er? Hvor længe har han haft den? Lige så længe jeg kan huske. Den står, mand. Kæft, mand. Jeg troede, at jeg skulle være intelligent. De bliver slået i skak af mus, mand. Vis dem, at I stadig har en stemme. Lad os råbe Gjalle ud over alle. Ud over lenerne. Ud over Paravien. Ud over Sabas. Ud over alle de elveskriger. Og alle de menneskelige. Vis alle kætter. Vis alle, der går imod os. At højsletten ikke vil finde sig i at blive trampet på fode. At folk, der kalder os kætter, vil falde for vores magt. Jeg beder dig, hør dine tjeneres ord. Beskyttelse mod ondskab. Nima, min herre, jeg beder dig. Lyt til mig. Du, der er den lyse. Du, lyse, vis dit blik. Jeg påkalder dig, Nima, den lyse. Brug dit lys til at genopleve. Brug dit lys til at vise. Brug dit lys til at vise os i mørket. Tilbage med mig! Hey, så for helvede tilbage! I har 10 sekunder! Derud på den anden side af mig! Ellers vil vi se, så vi nyhedslægter! Hey, så for helvede tilbage! Uduelige hundehoveder! Hold en vinkel tilbage! Så går fra kroen skål til kirken hen. Præsten bliver slag i møder hungerslænd. Det vil nu, de danser til fiol og sang. Dreng og piger danser hele natten lang. Er det ultimative tegn frugtbarhed? En ung kvinde. Lad jeres stemmer falme, for I bedre kan mærke det, der omgiver jer. Mærk jorden under jer, mærk dukken i græsset. Føl solens sidste glød, og mærk, hvordan aftenbrisen tegner skovens løv i trætoppene. Rina! Rina! Din husbund, dine børn og vi, dine tjenere, vi påkalder dig. Lad os igen mærke dit lys og dit liv strømme igennem os. Lev, så vi kan tjene dig, og atter sprede dit lys. Rina, leve! Rina, leve! Der kaster med gitter over. Nej, der er mange hænder! Hænder! Tag dem over! Nej! Ikke op! Lige nu inde på stigen! Jeg er ked af at sige det, men hvis I skal lave bagholdsangreb, så kan I gå selv mig rundt! Nej! For at balancen skal genskabes, skal Rina bringes tilbage til livet. For at bringe balance tilbage i magien og blandt de guddommelige magter, må Rina genopleves. I det område, vi befinder os, er der mangel på balance. Døde rejser sig og skaber ubalance mellem liv og død. Bring balancen tilbage. Bring Rina tilbage. Jeg tager fremad! Jeg er trotjenerinde. Lyt til mig. Lyt til mine ord. Du troede, at falske guder låner sin kraft, sin styrke, til at give Rina livet tilbage. Mester påkalder min herre, herren Jorka. Axel S. Mester påkalder herren Jorka.
Jordens herre og vindens sande herre. Jordens herre og vindens sande herre. Jeg ligger på mine knæ foran dit sande alter. Jeg ligger på knæ foran dit sande alter. Af den kolde sten ved at skabe et hjerte af guld. Af den kolde sten ved at skabe et hjerte af guld. Som du er den kolde jord og kolde sten, skabte dværgene. Som du er den kolde jord og kolde sten, skabte dværgene. Dette hjerte skal hvile i din moder, moderen Rina. Dette hjerte skal hvile i din moder, moderen Rina. Gør hende retfærdig og stolt. Gør hende retfærdig og stolt. Giv hende mod som bjerget. Giv hende mod som bjerget. Giv det videre i slås krystaller, jeg knuser for at give hjertet liv. Giv det videre i slås krystaller, knuser for at give hjertet liv. Dine lænker giver stenen hjerte. Jorkas flamme lysestrædet. Jorkas flamme lysestrædet. Jorka, hør din tjener, jeg påkalder al energi fra jorden. Din jord, der banker stødt, det smadrer alt, hvad går. Jordens kræfter vil være den takt, som ens hjerte skal slå i. Jordskal! Jeg beder dig nu, min herre Rasnærsoli. Lad vandet, jeg har i min hånd, blive til den væske, der flyder i Rinas krop. Den væske, alle levende har behov for. Herre Rasnærsoli, jeg beder dig. Jeg, Luca, der bærer havet ved mit arm. Jeg, der altid vil være dig tro. Mig, der aldrig vil glemme de ord, du har sagt. Jeg beder dig nu, herre Rasnærsoli. Jeg beder dig, at denne livsgivende væske, jeg føler rundt om Rinas grav. Linas sted, der hvor hun er, der vil vende tilbage hos os. Jeg beder dig nu, herre Rasnærsoli, lad denne væske være en livsgivende væske. Jeg påkalder Rasnærsoli! Jeg påkalder Rasnærsoli! Vandets herre! Vandets herre! Søfartens mester! Søfartens mester! Genopliv din moder, da du har behov for hende! Genopliv din moder, da du har behov for hende! Jeg påkalder dig her, ved dette sted! Jeg påkalder dig her, ved dette sted! Ved din broders side! Kulde, tøjskakker! Jeg lader min på mørkeborgerne. Fuck! Vi hører dem! Os børn af musikken, os børn af naturen. Jeg påkalder dig, kig på os, se på os, og fylde os med den kærlighed, som du evigt altid har haft, lige siden din moder har fået dig til denne verden. Jeg skænker dig herved gaverne, begge gaver, som består for dig af. Jeg påkalder dig hermed, jeg skænker dig gaverne af naturen, og gaven af musikken. Jeg vil herved afgive en hymne for din ære, for at få dig tiltrukket til dette sted. Når jeg lægger mig til hvile, mine øjne glider i, er du den stjerne, jeg følger i drømme, og juble højt for den Gud, som har skabt dig. Du er havets vilde brusen, du er flodens stille strand, der bærer mig sikkert og trygt gennem livet. Det siger min moder, denne hymne har jeg påkaldt dig, og jeg ønsker af hele mit hjerte, vi ønsker af alle vores hjerter, al den kærlighed vi besidder i dette vores liv, at du vil kigge herned på, skænke os din kraft, din kærlighed til at få genoplevet din moder. Vi forsager dæmonerne, de uddøde og alle afguder. Vi tror på Herren Borania,
Paulons herre og mester. Vi tror på Herren Morania, Paulons herre og mester. Som var undfanget af Jorka. Som var undfanget af Jorka. Født af mørkets frue. Født af mørkets frue. Forrådte Aram hans broder. Forrådte Aram hans broder. Tvunget til at vandre på pladen. Tvunget til at vandre på pladen. Nu opfaret til Paulon. Nu opfaret til Paulon. Hvor han nu bekæmper ondskaben. Hvor han nu bekæmper ondskaben. Æret være Borania. Æret være Borania. Det smager godt. Afværge! Kom nu klap, husk på det! I dag står vi over for endnu en kamp. Rina skal genopleves. Rina, kan man se i disse øjne på disse folk, betyder en del. Hun betyder en del for mig, og hun sandsynligvis også betyder noget for dig. Sammen med disse folk, giv mig den styrke, giv mig dine kræfter, giv mig hvad der skal til, så jeg kan genopleve moderen. Få hende til at skabe balance. Få hende til at skabe balance. Og lad os alle fejre Rina. Og lad os alle fejre Rina. Rakel, min herre! Rakel, min herre! Krig, ild og kaos! Krig, ild og kaos! Det var med fuldstændig. Jeg bliver ret, mand! Lad mig slå! Twins, spiller du godt med sin første klap. Det er 30 sekunder. Venstre flanke! Frem! Herre Aram, hjælp os med at færdiggøre vores alles fællesskab. Vores tro om, at vi kunne genopleve Rina, så vi endelig kan få stoppet alt ondskaben i dette område. Gør vores fællesskabs arbejde færdigt. Gør vores arbejde til ende. Hjælp os og slut alt den ondskab. Jeg beder jer alle de 10, læg jeres kræfter i, og bryd den stillhed, som vi har valgt at påtage jer. Vi som dødelige kan snart ikke mere. Vi savner jer, vi længes efter jer. Vis os, giv os håbet om, at I stadigvæk er der. Vi beder jer, bryd jeres stillhed, vend jeres ansigt mod os. Alle de 10, hør vores røst, selv i Abraham, selvom jeres er borte. Og alle jer, der er faldet, alle jer, der ligger her, rejs jer nu. Masse genoplivning! Stop! Kom, vi skal have